klassiker. Skal vi tage den der så løb? Kan vi finde vej ud? Ja. Okay, du løber først, og så holder jeg den, okay? Så den her ting her. Der. Oh fuck. Fuck. Den med mig? Ud her. Og så højre, tror jeg. Venstre. Nej, det er jo... Det er Asger. Ned her. Rigtig Asger. Ja, der er ikke... Det er ikke noget. Asger! Jeg ved det godt! Og udgangen! Og så har man igen. Prøver. Ja, her, lige her. Dragon er lige rundt om hjørnet. Tak. Er du med at løbe et sted? Der er opvæk indgang, er der ikke? The main. Ja. Skal jeg holde? Nej, jeg skal nok gøre det. Ene gang. Den anden vej. Nej. Jeg skal op! Du har en flashbang. Den kommer løbende. Nej, dude! Nej, grapple. Jeg har walkies! Ja, men han har reddet dig jo. Niels! Hop ind! Hvor er jeg? Hop ind her, Asger, her! Vi ligger! Shit, fucking thing. Der er en landmine. Det er agtreaktor herinde. Jeg har agtreaktoren her. Okay, den tager vi til sidst. Turret! Jeg er væk den. Alt. Okay, skal vi have arken også? Vælg. Der er 2 tunge ting her, vi kan kun bære en tung ting hver. Lad os lige smide tingene over til døren så. Har du den ene tunge ting? Ja. Badass. Rasmus, vi så Rasmus. Hvad? Bro, jeg troede det var en Dragon, bro. Nej, han lyder på. Ja. Okay, de 2 børn tager tingene. Jeg går over til det her med skibet, og så prøver jeg at lave Bico-hejsen. Okay, vent lidt. Jeg går ind lige om lidt, okay? Hvad er det, vi laver lige nu? Så. Kan du sige den på ned væggen? Ja, nu? Rasmus? Nej. Sig den peger mod væggen, okay? Nej, så lige gå ind med mig. Gå tilbage. Gå tilbage. Ikke nu. Ikke nu, okay. Fuck! Oh my god. Kom med. What? Hvad er det? Kom med. Det her, det er arc-reaktoren. Okay. Løb bag mig. Back to the ship, og så laver vi Bico-strat. Okay. Han snakker til mig vældig. Kan du holde den her? Ja. Hvad så? Der er en af de der fugle over ved skibet, der angriber en. Jeg er på critical nu, så slip på, for den er virkelig aggressiv. Har vi skilte? Ja, men ja. Høj! Mig! Høj! Fucking fugl. Høj! Hvor er den hen? Fucking det der. Jeg bliver her. Send me. Hvis jeg spænder rundt, vil jeg gerne hjem igen. Okay. Hallo? Jeg er der den her. Har du en nøgle?
Hej. Jeg er låst enden. Oh my god. Hvis du kan finde en nøgle, kan jeg komme fri, men lige nu er jeg rimelig stok. Oh my god. Jeg bliver TP'et nu. Seriøst. Ja, der var låst. Rasmus, han kan lige få lov til at gå lidt rundt. Han vil være som en bot, altså. Ja, en bot, jeg ved ikke. Du står bare helt stille. Kom med, Rasmus, du kan godt. Hallo? Hvor er du henne? Hvad laver du?